Her er vi. Endnu en bunker. Den står omkøbet åben. Så er vi inde i den kostsolid pansrede dør. Og nu er der gamle elektriske installationer. Gasventiler. Der er endnu en dør her, kan vi se. Den er godt fyldt med gammel møg. Nærmest blokeret, så vi gider ikke rigtig gå længere ind. Det er hensyn som om, der er nogle... Nej, vi har overhovedet ikke kravle over alt det der. En stor anden. Ja, her er vi ved forsvarsanlæggets gamle indgang. Og den her mur her, hvor med skydeskår har mange år på banen. Så... Vi får blivet med velbevaret. Og det er mærke til, at her ligger noget gammelt voldanlæg, det stadig er intakt. Tydeligt at se, hvor fodfolk der er ligget. Det er sådan en vold efter de typiske regler. Jeg har det egentlig voldkraven. Du er hende til højre, ikke? Ja. Og
voldsomt. Ja, for de gamle volde, de er der stadigvæk. Fodfaldsbanketterne og... Stormkøbet åben. Ja, det er jo bare super. Jeg tror lige, han skyts, der må være der. En kanon en eller anden art. Og så er ammunitionsmagasinet hernede under. Helt tydeligt ammunitionsmagasinet til kanonen ovenpå. Og selvfølgelig helt utamponeret, som de altid er jo. Simpelthen stå her på den plads der. Skal det lige være stadig, at man kan finde så mange græs der, ikke? Mm. Det var fancy at lade den stå. Ja. Det var så det. Det var den, du så ude fra, ikke? Jo. Og se det gelænder her. Og typisk for forsvarets tid, som I kan se med de der symboler som var forløberen for håndgranaten. Ja, det er voldanlægget her. I baggrunden, forgrunden ser I Christian den 4's gamle mastekran. Der ligger Holmen. Så meget anlægget er jo bevaret hister her.